Skateducate handler i høj grad om at vise, at skateboarding også er for piger, kvinder og non-binære, fordi repræsentation betyder noget. Jeg hedder Anne Eggebrecht, og jeg er forperson i foreningen Skateducate. Jeg startede Skateducate, fordi jeg selv var begyndt at skate. Jeg synes, det var pisse fedt, og det undrer mig, hvorfor der ikke var flere piger, der var med, eller der ville være med, eller som jeg mødte ude i skateparkerne. Og det vil jeg gøre noget ved. Der er mange, som måske ser det som om, at det er... Det kun er for drenge eller kun er for mænd, og det er måske særligt skræmmende for piger, fordi der ikke er så mange piger og kvinder i skateparkerne, så der er ikke rigtig nogen at spejle sig i. Jeg oplever, at mange piger og unge kvinder er meget hæmmet af og hele tiden at skulle præstere og hele tiden at skulle være perfekte. Så derfor har vi også en regel, der hedder, at hvis du falder, så får du en high five, fordi det handler lige så meget om processen, som det handler om slutresultatet. Jeg hedder Anna, og jeg er frivillig i Skateducate. Igennem Skateducate har jeg lært det her med, at jeg ikke sådan skal være perfekt, når jeg gør ting, men at når jeg falder, så skal jeg bare op igen. Det betød for mig, at Skateducate blev nomineret til pigeprisen, var, at det ligesom gav mig en følelse af, sådan, okay, det vi gør er faktisk vigtigt. Altså det der med ligesom at blive mindet om, det vi gør, det betyder noget. Det er jo også det der med at være en rollemodel, ikke? Og sådan vise andre, at det er muligt, og at man kan det, selvom det ikke er normen. Skatemiljøet mangler diversitet og mangfoldighed. Så Skateducate handler om at få pigerne ind i skatemiljøet, og ikke at de skal skate for sig selv.